Jeg synes, det er vigtigt, at man erkender, at der er nogle ting i samfundet, vi ikke kan ændre. Altså nogle gange kan man gå ind og lave strukturelle ændringer på arbejdspladsen, men der er nogle ting her i postmoderne samfund, elektroniske medier, sociale medier, som vi ikke kan ændre, og som inducerer et nyt niveau af stress i vores samfund, og vores børn især. Og det er også børn og unge, vi ser netop i disse år stigningen i depression og angst og stress. Og derfor synes jeg, det er totalt vigtigt at få det ind i skolerne, den her mentale træning. Altså, vi diskuterer jo heller ikke om børnene, de skal have idræt i skolen. Vel? Så jeg mener også, at man skal have mental træning lige på lige fod med, at man skal spille fodbold og badminton.